om dit forhold til vores program. Hej alle sammen, og velkommen til. Jamen, sagde han uden reklamer. Det betyder, at vi ikke skal høre på biografen. Det er store for oplevelser, men der er et problem. Nej. Vi skal hygge os, vi skal have det dejligt. Jeg har været gæst her rigtig mange gange. Jeg har siddet i den her biograf over 2.000 gange. Det er jo vanvittigt. Det længste, jeg har siddet, det var Rosenberg Martin. Så god var jeg film heller ikke, når man skulle se mit træk. Men det var fantastisk, og jeg vil bare lige advokere for, hvorfor det her stadig har sin berettigelse. Det er jo sådan, at vi alle sammen bare kan tænde vores fjernsyn, og så kan vi gå på 45 forskellige streamingtjenester og se lige, hvad vi har lyst til. Endda nogle gange næsten før biografen når at få dem på, hvis der lige er en epidemi, eller man er uvenner med Disney, eller et eller andet. Men altså det der med, at man rent faktisk mødes herinde sammen med ligesindede, som alle sammen glæder sig til en film. Nu er det selvfølgelig de store franchise-folk, de glæder sig til Marvel og Top Gun.